Hej, du skal være lækker. Hej alle sammen, Max Sparkle her. I dag vil vi spille noget Prison OP Prison. Jeg havde der, hvor de pickaxene bare er så langsomme. Men her kan I se alle sammen. Her er de så hurtige. Nå, men altså det her er en ny YouTube-kanal. Så jeg har ikke nogen videoer, men der har den sagt, at den har fjernet min lyd. Jeg ved ikke hvorfor, så den her gang, jeg tror det var fordi jeg har musik til nemlig. Den her gang vil jeg prøve det uden musik. Så kan der komme noget. Nej, det kommer ikke noget. Nå, men altså. Ej, nu er det også super. Jeg er inde på server. Der vil så hvad serveren hedder nede i beskrivelsen. Selvfølgelig. Men nemlig, det er det. Jeg er ny til det her. Jeg er ikke lige den, der taler så meget. Nå, men jeg håber, jeg vil sparke sig, men jeg ved. Ja. Jeg ved ikke, jeg skal tale med ham. Men altså, det her er en ny YouTube-kanal. Jeg ved ikke, hvor meget der vil sådan lægge nye ting ud. Hvis man kan sige det sådan. Hej Aka. Nu kommer min hund. Nå, men det her var bare sådan en lille prøve i, så den kommer ikke til at vare så langt desværre, men vi ses.